Jeg gør lige sådan her. Hej hej og velkommen til. I dag der tænkte jeg lige, jeg går meget op i sådan nogle dekorationer og sådan noget, efterårsdekorationer. Og så tænkte jeg faktisk lige, at jeg måske vil lave en lille video, så I kunne se noget af det, jeg laver, blandt andet. Og jeg tænker lidt at lave 2 dekorationer i dag. Måske 3. Ja. Det første, jeg lige tænker, det er, at vi lige laver sådan nogle lynghjerter. Jeg skal om på kirkegården til min bedstemor. Så hun får den her. Jeg har egentlig bare lige købt sådan her til 15 kroner i Billig Blomst. Jeg håber, I kan se lidt. Jeg tager halvdelen af bunden her. Det skal over. Det bliver godt nok en køkkenkniv, fordi det var lige det, jeg havde. Så er det noget med, at man skal gøre sådan her. Så finder jeg lige nogle grillspyd. Jeg gjorde det her i køkkenet her. Det var ikke her. Dårligt forberedt, der er noget. Det var herinde. Så skal vi lige bruge sådan nogle grillspyd. Og så er det simpelthen noget med, at man skal lægge dem her op. Så skal vi lige se, om vi kan. Dårlig video det her. Det er totalt gør det selvagtigt. Men ja, så er det noget med, at man lige skal så lige sådan her. Så ikke, om I kan se. Så er det ligesom lavet sådan et hjerte. Så er det noget med, at vi skal bruge sådan noget myrtetråd. Lige her. Og så skal man lige starte den her. Det er lige den tråd her, jeg lige skal have i gang. Sådan. Så er det noget med, at man skal tage en bunke. Nu starter jeg lige tråd. Bare lige for at få den startet her. Jeg ved godt, det er en lidt dårlig video. Så er det simpelthen bare at folde tingene ned her. Og virkelig. Og det, altså det skal nok lykkes. Det er nok mere bare lige det her med at... Fordi den tråd har jeg ikke vant til at bruge sådan nogle. Jeg bruger normalt vinseltråd. Jeg kan godt se, at det er lidt udfordrende det her. Så det jeg gør, det er, jeg folder om og sørger for at ligesom folde lidt et hjerte imens. Og skal vi lige se, om vi kan finde ud af det her med. Skal vi se, hvordan vi gør det her bedst muligt. Så.
Sådan her. Og så skal vi folde her. Og det er sådan lige noget med at få det hele med. Det sviner sgu lidt, det her. Og nu kan jeg jo godt lide, at det bliver sådan lidt, hvad hedder det, rustikt. Så det er lige med at få dækket alle hullerne. Og skal vi se her. Dækket det hele her. Og ja, det er simpelthen bare virkelig på kryds og på tværs. Og så lige for at få formet det hjerteform, så kører man lige ned i midten. Lidt her. Nu vil jeg jo gerne have, at der kommer sådan lidt en spids på nede i bunden. Så der samler jeg. Jeg skal lige se, om vi kan gøre det lidt mere sådan. Jeg kan godt se. Så skal vi lige se, om vi kan få lagt nogle flere af stritterne ned. De må egentlig godt stritte lidt for min skyld, fordi jeg kan godt lide det her rustikke i det. Det skal da ikke være så rustikt igen. Så skal vi lige se. Det bliver ved at være. Det tænker jeg, vi er. Godt. Så tager jeg lige. Jeg har en firkantssaks, fordi jeg har lige smidt min grensaks væk. Så det jeg gør, det er, så tager jeg klipper snoren og stikker den ind. Så har vi et rustikt hjerte til min bedstemor. Man kan jo altid lige sådan forme lidt. I kan godt se, det er et hjerte, ikke? Ja. Så den lægger jeg lige af banen. Den skal med på kirkegården i dag. Lidt af det her op fra køkkenbordet af. Godt. Så vil jeg lave sådan en krans her. Jeg har bare købt en halmkrans i billigblomst. Og så har jeg købt sådan en vindhæks her til 50 kroner. Hvor jeg bare lige vil, ja, normalt tage en grensaks. Så vil man kunne klippe lidt i den. Vi skal nok lige rive lidt af alt det her ud. Så klipper man egentlig ned i bunden. Så vil det, hvad der kommer ud af det. Nogle gange så kan jeg godt lide at tage lidt lyng i. Så det jeg gør med lyngen, det er, at jeg klipper også bare lige ned ved jorden. Så gør jeg det, at jeg tager myrtetråden. Gør sådan her. Bare lige for at starte den op. Og så kranse dem her bundet mange af det der hjerte der, det er første gang. Så tager jeg, hvis det er sådan en lang piggeavt her, så kan jeg godt lige at klippe den lidt op. Så gør jeg det, at jeg tager lidt her. Sætter på.
Jeg laver lidt sådan nogle hunder, hvis man kan sige det sådan. Så kører jeg egentlig bare lige rundt her 2 gange. Årsagen til, at jeg klipper dem her over en gang mere, det er fordi, at jeg ønsker faktisk ikke, at den bliver mega vild. Altså jo, den må da godt få lidt fylde, men ikke sådan. Den skal være lidt rustik samtidig. Så den fylder egentlig godt stadigvæk, men så vil jeg ikke dele den her igen. Det er jo sådan noget her, det kunne jeg jo godt have forberedt, inden jeg lavede videoen. Den her. Men det var impulsive idéer, der sådan lige pludselig opstår her. Så jeg laver egentlig lidt bukette igen her. Sætter på. Måske lige det her med her. Og jeg kan godt lide, at der kommer lidt lyng i. Altså ikke ret meget, men bare lige, du ved. Jeg bare lige skabe lidt her. Og jeg kan godt lide, at den bliver lidt vild. Godt, jeg har så mange af de fjerkræssakser her, så gør det ikke noget, den bliver lidt kaputski. Vi se, hvor vi kan klippe det i denne her. Okay, så fik jeg sådan en ret stor sedut heraf. Vi ser, om vi ikke kan klippe den i lidt mindre dunder. Det er simpelthen bare klip her. Så tager jeg lidt lyng igen. Laver sådan lige her. Bare lige sådan 2 gange spænd. Tager vi lidt mere. Og altså, nej, der behøver jo ikke komme en kæmpe tot lyng i. Nogle gange så kommer der. Hov, nu knækkede jeg den. Det er det, man skal passe på med at spænde for meget i. Så skal vi lige mere. Og man skal altid tænke på, at der går faktisk ret meget til sådan en krans her. Altså det er ikke bare lige lidt grønt. Altså der går meget grønt til, når man sådan lige kommer i gang her. Ja. Så klip noget af det og noget af det her. Sådan en vindhæks der, altså jeg synes de er så gode. Jeg tænker næste gang jeg vil lave en video, så går vi lige ud på terrassen. Nu er det altså bare lige fordi Sif hun sover, så var det nemt lige at sige, ups, vi går lige ind i køkkenet, og så optager. Jeg skal bare lige få udrettet lidt, ikke? Det jeg gør, jeg klipper bare af vindhæksen, og man kan jo nærmest ikke se, at jeg har klippet af den. Men, og jeg vil hellere klippe lidt løbende, fordi det kan jo godt være, at jeg ikke lige bruger det hele, ikke? Så er det jo dumt at klippe det hele af. Det fede ved det her, det er, at det tørrer faktisk ind.
bliver, og bliver pænt. Så det er ikke sådan noget, altså du kan bygge på den igen til jul, hvis det er, du vil det. Så kan man sætte nogle grønkåler eller noget lys eller noget i. Altså den her, skal vi se, om ikke man kan få noget af det ud. Kan I se? Så det er egentlig bare lige at klippe. Finde nogle gode materialer, man kan bruge. Og ja, altså, pokker. Jeg ved godt, den video her, den tager lidt lang tid, men det er sådan en, kom med mig i krearummet, eller hvad man siger. Bare lige, ja, tag lidt lyng, tag lidt sødlyng, vindhæks. Det er lidt forskelligt, hvad folk de kalder det. Så noget mere op her, jeg har skåret af. Altså den kan godt rykkes over med fingrene. Det er sådan lidt, hvad man lige prioriterer at gøre. Nu er vi snart ved at være ved vejs ende. Og altså det jeg nyder rigtig meget, det er at bruge noget grønt, der fylder på den her måde. Og ikke bruge grænder, så når først så kan jeg ikke tåle græn. Og for det andet, så synes jeg hurtigt, det bliver træls at se på, hvis det er koldt udenfor. Så derfor vindhæks, sølvlyng. Det er sådan lidt forskelligt, hvad folk de kalder det. Ja, det er jo bare at samle lidt af, hvad man lige har her. Så. Nu er der ikke langt vej igen. Men I kan godt se, at jeg har lavet en dekoration her på 2 små dekorationer på omkring 20 minutter. Så det tager ikke lang tid. Det værste det er måske oprydningsarbejdet herefter. Men sådan er det jo. Så synes jeg bruger den her klippe. Nu har jeg heller ikke gjort det så let for mig selv her, fordi jeg har faktisk ret mange ting til lige at stå på bordet. Skal I lige se? Den er ikke færdig nu. Der mangler lige lidt, men det kan man nok godt se. Så nu tænker jeg, at skulle vi have nok her.
Når man skal afslutte sådan en krans, så gør jeg gerne det, at til sidst så lægger jeg noget den modsatte vej af, hvad vi lige har kørt. For at der ikke bliver sådan et hul. Ja. Kører 2 gange rundt om. Trækker lige et stykke af. Og så gør jeg det, at jeg lige kører rundt og laver sådan en, så den kan hænge. Og så skubber jeg det sidste tråd ind. Det havde været lidt nemmere, hvis man havde brugt noget ståltråd eller et eller andet, fordi det her, det skal vi se, hvor vi har den. Der. Så har jeg simpelthen lavet en krans, man kan jo altid lige justere den til, men jeg kan godt lide, at den er sådan lidt rustik. Kan se. Så kan man jo altid sætte lyskæde i, og så op og hænge. Men jeg kan egentlig godt lide det her udtryk her. Det her det er, fordi den skal op og hænge på døren. Nogen de kan godt lide at lægge den sådan her, og så lave en dekoration rundt om. Og det kommer jeg til at vise en af de andre dage. Men det her, det var egentlig bare lige nu. Lige lidt efterårsinspiration herfra. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan filme på en lidt bedre måde næste gang. Fordi at herinde under overskabene, det er ikke lige så genialt. Men så er vi klar til efteråret.